Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Det er mandag morgen, og jeg er stået op. Lige nu der sidder jeg faktisk og får inspiration til, hvad jeg eventuelt kunne lave til Halloween. Fordi i år der har jeg tænkt mig at lave mere end ét Halloween-look. Jeg tror, jeg lavede Halloween-look sidste år, eller er det 2 år siden. Som ikke var sådan mega optimalt, fordi jeg gjorde det virkelig sådan i sådan den sidste tid overhovedet. Og lige skal, nu har jeg lige min bog her, hvor jeg skriver ting ned på, og så finder jeg inspiration og sådan nogle ting. Til hvad jeg eventuelt kunne blive inspireret af at lave noget i retningen af. Det er meget sådan, jeg gør det, så tjekker jeg rundt på, hvad man for eksempel kunne lave og sådan nogle ting. Så det jeg ved, Halloween er ikke så stort i Danmark. Hvilket jeg synes er røværligt, men det er også fordi, jeg elsker sådan at lege med makeup og sådan noget. Så det skal nok blive grineren, tror jeg. Lige nu er jeg på vej op og får lavet negle. Der er også lige sket lidt med mig i dag, der har jeg taget... Kan I huske i guldtuben, at vipperne blev klippet op? Det her, det er nogle af resterne, jeg bare lige har taget på. Det synes jeg virkelig, virkelig er pænt. Jeg elsker sådan... Med mine øjne til sådan her udagtig. Ja, så har jeg også... Ja, det er meget nemt. Jeg skal nok vise jer det en dag. Nå, men jeg skal op og lave negle, fordi du kan det er sjæn. Det er ikke så godt. Bagefter skal jeg være sammen med Asbjørn. Yes, vi har ikke set Asbjørn mega længe, så det glæder jeg mig syge meget til. Og jeg glæder mig også bare til at få lavet negle, fordi jeg hader, at min negle ser sådan her ud. Jeg får lige en lille slikpind. Ja, nu tror jeg får lille negle, men det gør jeg ikke. Så var vi ved Asbjørn, hvis I kan fornemme det. Jeg har fået lavet negle. Prøv lige at overveje, hvor smukke de er. Fogant. Må ikke ske. Nå, men de er i hvert fald meget, meget pæne. Jeg sidder og gnasker, fordi at, jeg har menstruation. Så må man gerne ikke også se. Det hedder han alt om, nemlig så. Men vi hygger bare og slapper af og sådan nogle ting. Og jeg fryser mine fødder lidt. Her er Piqué. Hallo, sig hej. Hallo. Hej. Ja. Det er en livlig hund. Meget fedt. Hvad så? Ej. Hallo. Prøv at sige det. Dem her er virkelig gode. Nu kan I se min negle. Ja, de er pænest i lyset. Så er de sådan mørke heroppe med glimmer. Så går de sådan, prøv at sige det igen, Piqué. Så går de ud sådan, er de ikke pæne? Og så er de sådan lidt, nu ringer min far. Jeg tager den lige. Asbjørn har de sidste 20 minutter stået og danset uden at ville give mig mit tebrev. Til det her musik. Men jeg spørger, om du vil have en kop te. Jeg vil ikke have en kop te. Han vil ikke have en kop te, siger han. Han har lige twerket til Zumba. Eller hvad det her, de siger her. Han er rigtig, rigtig god til at danse, så det er altså ikke, fordi det er dårligt overhovedet. Nå, nu skal jeg lige have mit te. Tak, langt op længe. Er du sulten, Piqué? Er du sulten? Ja. Så lader han bare være, han er så dårlig. Er du sulten, Piqué? Det tror jeg så nok, du er. Må se ham, Asbjørn. Det er en hund. Det er en hund, jeg har kaldt ham, hele dagen. Ja, giv den mad, giv den mad. Når det er der, maden er. Der er mad nu, Piqué. Yes! Yes, og desserten med. Sit. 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 Okay, hop. Så drejer vi. Kan du huske, hvordan man drejer? Hop. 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 Goodbye. Den kan ikke dreje mere.
Værsgod! Yay! Nu er vi kommet ind til pigerne. Helena, hun har fødselsdag. Yay! Fødselsdag! Hun bliver 18. Fedt. Så er jeg også kun den eneste, som ikke er 18. Det er meget fedt. Og det her, det er fucking grineren. Jeg dør. Jeg dør. Er det ikke sjovt? Jeg synes, det er mega fedt. Og vi er på noget, der hedder Bistro V. Ja, så det er meget nice. Asbjørn er her også. Asbjørn, han har ikke trukket en mime hele dagen. Mig og Asbjørn, vi har så fået vores aftensmad, som vi skal dele. Og så har pigerne også fået noget mad. Det her, det er så til Louis. Og det her, det er så Helenas, som... og så er der... skal du have mere? Er det en forret? Det er sæsonen. Jamen, er det en forret, eller er det kun det der, du skal have? Det er en letret. Jamen, skal du have mere? Har du bestilt mere end det? Jeg kan bestille dessert, men for dårligt som vi har. Nå, okay. Okay, men det er fordi, jeg vidste ikke om det. Hvad er det? Det er fordi, jeg har... tre pletter af sovs, det er det. Det er det, sgu da. Det tog bare 300 år. Der er sikkert, der er sikkert ikke noget kød hernede, det er bare sådan... Så kan der ske der hav i. Ja, ja, de sagde, at det er fordi, det er sådan, fuld, sådan en høne, eller hvad fanden hedder, der er skudt i naturen. Jeg tror, de har bryst. Så de sagde, at den godt kunne, der, man kunne godt forekomme, at der var havl i. Det var sådan en havl. Og Helena, hun har både stegt flæsk og ost fra 500 forskellige steder, og noget laks og sådan.